I dag vil vi snakke om de forskellige temaer, som Føtex-søen rummer. I den forbindelse har jeg inviteret litteraturkritikere og anmeldere i studiet til en snak om Lone Aboraz' debutroman. Og Michelle. Det kan jo være en vanskelig tekst at fortolke, i lyset af at hovedpersonen Lene på mange måder minder om forfatteren Lone Aboraz. Hvordan er det vigtigt for historien? Det er væsentligt, at bogen bliver opstillet som værende en roman inden for genren fiktion, hvilket man ser i parateksten, hvor der ingen selvbiografisk træk bliver afsløret. Dog finder man ud af nogle aspekter i bogen, som står overens med forfatterens liv. Dette kan ses ved, at Lone har gået på RUC, ligesom Lene, samt de begge deler en dansk-egyptisk baggrund. Dernæst har hun arbejdet Føtex og opvokset i Høje Taastrup. Der er tydeligt at se, at der forekommer en navneidentitet i bogen, i det hovedpersonens navn Lene minder om forfatterens navn Lone. Hendes baggrund optræder i bogen, dog har Lone Aboraz opdigtet episoderne, der finder sted i bogen. Der bliver altså både benyttet fakta og fiktion. Her kan man se, at hun benytter sig af dobbeltkontrakten. Vi får også allerede etableret i starten, at Lene ikke er en pålidelig fortæller, i det hun starter ud med at lyve om, at hun har en søster og tager afstand fra enebørn, som er egoistiske. Hvorefter hun et par år senere siger, det hele er løgn. Hun har ikke en søster, hun er selv enebarn. Dermed får vi etableret, at fortælleren ikke er pålidelig, det er en personlig fortæller. Lone vil gerne sætte spørgsmålstegn ved, at alle fortællere bare er pålidelige fra starten af. Det her brud til at starte med sætter ligesom op til, at fortælleren ikke er tillidsfuld. Når vi nu har etableret, at Lene og Lone ikke er de samme, og Føtex-søen ikke er en selvbiografi, hvad har Lene og Lone så til fælles? De to forfattere har det til fælles, at de ofte støder på fordomme på grund af deres baggrund, og gennem deres bøger kan folk i lignende situationer nemt identificere sig med dem. Med det synspunkt kan man også perspektivere til lignende historier, som f.eks. Vitsvit af Athena Farrokhzad. Hendes historie handler også om at beskrive hendes familie fra et indre synspunkt, altså hendes eget, og om deres forhold til at leve i et samfund med to forskellige kulturer. På et tidspunkt skriver hun, min far sagde, din bror barberede sig inden skægget begyndte at vokse. Din bror så terroristens ansigt i spejlet og ønskede sig et glatte jern i julegave. Hvilket tydeligt viser en form for mangel på anerkendelse eller frygt for fordomme. Nu har vi hørt om historiens fortæller, men et andet vigtigt aspekt kunne jo være bogens temaer, og det vil du gerne snakke noget om. Så hun føler sig tydeligvis klemt mellem to nationaliteter og identiteter og mangler en form for anerkendelse hos dem begge. Der er ikke rigtigt et sted, hun passer perfekt ind. Man kan med andre ord sige, at forfatteren Lone Aboraz har et behov for at udtrykke de besværligheder og konfrontationer, hun har haft med hensyn til hendes baggrund, for at oplyse læseren om den mere komplekse virkelighed og feje nogle fordomme af vejen. Der er flere forskellige temaer i Lone Aboraz' bog Føtex-søen. Det mest dominerende tema er søgning af identitet, som allerede bliver reflekteret over på bogens forside, som er en del af bogens paratekst. Føtex-søen er hendes livs sumpet midte. Samtidig er der en mængde afstikker i form af hendes kærlighedsforhold, hendes drøm om at blive forfatter, en uddannelse på RUC, som aldrig bliver til noget, samt hendes forhold til sin egyptiske far. På en måde handler Føtex-søen også om succes og nederlag, hvilket man kan se på både Lenes og hendes fars oplevelser, men hvor Lenes nederlag hovedsageligt skyldes hendes egne fejl, hvorimod faderens nederlag ofte er uheldige tilfælde, som for eksempel indbrud i ens grillbarn. At dette succes mod nederlagmønster går igen ved både Lene og hendes far understreger temaet omkring forholdet mellem børn og forældre, samt hendes personlige udvikling. Lenes drøm om at blive forfatter er ikke noget, hun kan snakke om derhjemme, hvor man sætter fokus på hendes mange nederlag, hvilket måske også er grunden til, at hun i sidste ende giver hendes drøm op og ender med at arbejde fuldtid i Føtex.